Jeg lyver ikke for jer, når jeg siger, at jeg er mindst lige så overrasket over jer, over at se, at den her video kommer på min kanal. For som I kan se her, mine damer, her står jeg inde på FIFA. Okay, se, jeg er inde på FIFA. Det kører. Let's go. I'm here. Og det er fuldstændig crazy at tænke på, også fordi jeg vælger at lave en FIFA-video, når FIFA er mega dødt. Men i hvert fald så vil jeg prøve at give det et forsøg i dag. Fordi, som I selvfølgelig kan se først og fremmest på titlen, men også på skærmen nu, så skal vi altså ind og have lavet en foot draft, mine damer og herrer. Og meget kort, det som draften selvfølgelig går ud på, det er, at jeg kun må vælge spillere fra lande, der stadigvæk er med i EM. Det vil sige Danmark, Tjekkiet, Spanien, England, Schweiz, Belgien, Italien og Ukraine. Jeg ved altså ikke, hvor svært sådan en draft her bliver at lave, fordi jeg ved, folk bruger sig meget over, hvor shit draft generelt er at lave. Og det er sådan lidt, altså, som sagt, jeg kan ikke huske, når jeg sidst har lavet en draft, så vi må prøve at se. Og jeg tænkte faktisk først, at man skulle lave en eller anden short challenge med, at hver gang jeg ikke får en spiller der fra en af de 8 lande, så skal jeg slappe mig selv. Men I mean, come on, det er simpelthen den absolut værste idé, jeg nogensinde har set på YouTube. Like legit, hvem kunne finde på at lave sådan noget? En fucking piss idé er det. Altså, jeg kan slet ikke fatte det. Men anyways, vi må prøve at se, og hvis der er det kunne være meget sjovt at implementere en eller anden form for straf. Det behøver ikke være noget specielt, noget stort selvfølgelig, men I don't know. Jeg ved ikke, hvad det skulle være. Vi hopper ind. Jeg har lige lavet den der SPC, hvor man kan få en draft på lidt, fordi så cheap er jeg. Så ja, lad os hoppe ud i det her. Vi skal vælge information, og lad os bare gå med 4-3-3. Det er sådan en standard, rimelig decent formation, hvor vi kan få lidt af de forskellige ting. Så vi starter altså ud her, hvor vi kan... Okay, Jesus. Det er jo så lidt tjernet nu, for nu ser jeg jo så, at der er spillere som Sokrates og Garincha, Basho for den sags skyld også, men... Ja, altså, der er jo kun et valg her, og det er Yannick Carrasco, og det skal også lige siges, det er et ret crazy valg, så det tager vi gerne. Så har vi angriberen her, let's go, og jeg er spændt på at se, om jeg nogle gange glemmer, hvem der ikke er med længere. Well, det er i hvert fald godt, at England gik videre her den anden dag, for ellers var jeg allerede fucked på det andet valg. Jeg tror, vi går med Jamie Vardy her. Jeg behøver sikkert vælge spillere, der er med til EM. Det kunne måske godt gøre som en tiebreaker, hvis der var flere forskellige spillere fra samme land. Men her, altså, så længe de bare er fra et land, der er med til EM, så er det sådan set ligegyldigt, om de er med i truppen. Bare de spiller for det land, eller de er fra det land. Så hey, Jamie Vardy, velkommen til holdet. Og måske fandt jeg også mest på den undskyldning, fordi jeg faktisk bare gerne vil have Vardy og Kane, så... Ja. Anyways, vi har højre wing, og igen bliver vi lige reddet på målstregen. Og hvor er det hårdt at se, at vi skal smide spillere ikke som Salah. Men ja, Porto. Bale er selvfølgelig ikke med længere. Get fucked. Så langt så godt, tre spillere allerede valgt, hvor vi har alle tre spillere, der er fra land, der stadigvæk er med. Og igen her, mine damer og herrer, Modric røg ud i sidste runde, det gjorde Neuhaus også, men vi har Frank Lampard, legenden. Let's fucking go, get in my team ASAP, og get in my bed også. Okay, det var lidt sus. Næste spiller, vi vælger... fuck. Ja, så det var så langt det gik, fordi nu har vi så John Fleck, som røg ud i gruppen, og vi har Former, som røg ud i sidste runde til Tjekkiet, fordi Holland er shit. Men jeg tænker, det jeg gør her, det er, hvis det er muligt, så vælger jeg så bare, altså i stedet for at gøre det til et frit valg, så sådan lidt kedeligt, så vælger jeg den spiller, der senest var med, hvis det giver mening, så Holland var det land, der senest røg ud. Derfor vælger jeg, har forholdet en givet mening. Ja, det er super. Så ja, vi tager de frække former her, og vi hopper videre til den femte, sjette spiller på holdet. Undskyld, jeg kan slet ikke finde noget at tælle. Vi har lidt valgmuligheder her. Vi har Verratti fra Italien, og vi har De Bruyne fra Manchester City. Det er ikke der, jo, han spiller fra Manchester City, men han er fra Belgien. Vi har Francesc Parejo. Oh shit, og vi har Modric, der så røg ud i sidste runde. Damn, okay. Vi tager selvfølgelig De Bruyne her. Der kan ikke være så meget snak om det. Kan vi lige gøre sådan deres. Let's go. Grønt link. De har ikke et grønt link, kan man lige tænke om, jeg er en retard. Men vi får stadig ikke mere kemi, åbenbart. Okay. Som I kan se, så har jeg ikke spillet FIFA i ret lang tid. Vi tager en venstre bak, og... igen. Jordi Alba. Ærligt, vi har næsten et fuldt hold nu, og der er kun én gang, vi ikke kunne vælge en spiller. Det er ret insane. Det er også rigtig, rigtig trist, at Frankrig så er røget ud, fordi jeg kunne forestille mig, at der kommer til at være rigtig mange gode franske spillere, vi kan vælge på det hold her. Yes, vi tager Goldson. Han er fra England, så it works. Okay, tre spillere igen, til vi har startet dem på plads. Og
Jeg har lige sagt, at vi kunne få en masse gode franske spillere. Så får vi et valg først. Når vi tre forskellige franske spillere. Frankrig, hvorfor skal I være så shit? Hvorfor skal vi så shit? Og Varane, du var også shit. Du var mere shit af dem alle sammen. Altså, tag det endelig til United. Fordi, ej, det vil jeg faktisk være lidt ked af. Fordi jeg kunne faktisk godt tænke mig at Varane i Chelsea så. Ja, men vi tager selvfølgelig Sergio Ramos. My G, som så skiftet til PSG, hvilket jeg virkelig skuffet over. Men hey, he got the bag. Ligesom jeg forhåbentlig gør, når jeg laver den her video her. Hey, let's go. Vi har en højre bak, og ja, der er ikke så meget at komme efter her. Vi er lige inden for Østrig, men de røg også ud mod Italien. Så det bliver Kiko Feminin. Yes. Lad os se her, hvad det bliver til. Og vi har Courtois. Vi har Kasper Schmeichel også. Altså, jeg ved godt, Courtois er den bedste målmand, men når man får en dansker, prøv her her. Han skal vælges. Der er no doubt about it. Kasper Schmeichel, get in my team. Og vi har absolut næsten ingen links på det hold. Det eneste grund, at vi rigtig har nogle links, det er sådan set lige på grund. Vi har lidt det franske, eller det spanske her, sorry. Så har vi belgiske her, ellers er det bare Lampard, der basically ligger til alle sammen. Så ja, det kører skide godt det her. Tager nogle spillere, og det bliver målmanden igen. Og, well, vi har Ukraine. Nice. Let's go. Så fik vi så en Real Madrid-målmand alligevel, nu vi ikke kunne tage Courtois før. Det beskrev bare ikke lige den Real Madrid-målmand, jeg ville have. Men det er fint nok. Vi går med det. Og okay. Vi har Jesus Navas her. Don't mind if I do. Ham snupper vi smider ham direkte ind der. Han passer perfekt den der. For grøn link til Ramos også. Let's go. Okay. Springer lige en gang over her. Og fuck sake. Igen, vi kører samme regel som før med at... Well, Frankrig røg senest ud, så vi tager en fransk spiller. Vi kunne også have taget en østrigsk spiller, men de røg ud i samme runde, så det gør ikke nogen forskel. Og spørgsmålet er, jamen de giver mere, ikke? Fordi han linker til De Bruyne med den grønne link. Ikke så dumt igen. Ham smider vi ind der. Og skipper en gang her igen. Jesse Lingard, J-Links. Let's go, my G. Og vi har... Bruno. Ja, vi har også Pogba. Så vi har Bruno og Pogba, der begge to røg ud. I sidste runde, Kramaric selvfølgelig også. Så vi der... Og en Kunku også. Okay, så faktisk alle spillere her var med i 8. Men Berardi er stadig med, så... Vi er nødt til at vælge ham. Okay, lad os se, hvad vi kommer til her. Vi har en Ziyech, Dembélé, Everton, Thuram, Weghorst. Okay... Så igen har vi igen... Jeg sværger, hvis Frankrig ikke havde været nogen fraud og røget ud i sidste runde... Så havde det her draft været ingen problem at lave. Fordi holy shit, vi har fået mange franskmænd. Vi har ikke så mange spillervalg tilbage endnu. Okay. Vi har ham der kendt. Seriøst, jeg ved ikke noget om ham her kendt her, men jeg har hørt, at jeg ved ikke om... Der er fem stjernet! Jeg har hørt, at alle har sagt, at han er sådan vanvittig. Men jeg kan ikke huske, om det er FIFA eller det sidste FIFA. Men don't mind if I do. Vi har... Jeg ved ikke, hvor mange spillere faktisk fem tilbage eller sådan noget. Okay. Prøv her, boys. Der er no doubt, hvem vi vælger her. Apropos Baku. Vi vinder i morgen i Baku. Come on, let's go. Smid like på videoen, hvis vi vinder i morgen over Tjekkiet. Hvis I ikke gør, jeg giver 5 sekunder lige nu. Hvis I ikke går ned og liker lige nu, så taber vi i morgen til Tjekkiet. Så ja. Yeah. Nice. Hvis I ikke har liket, så er det jeres skyld, at vi taber i morgen, så nu ved I det. Så tak til jer, der har liket. Vi vinder i morgen. Let's go. Brian Laudrup, selvfølgelig... Hvorfor siger jeg Brian Laudrup? Michael Laudrup, mine damer og herrer, selvfølgelig. Jeg skulle lige være helt sikker. Er altså på det her hold her. Og det er jo faktisk vildt, fordi vi har sådan, vores hold er jo ret sindssygt i forvejen. Men altså, jeg er godt klar over, hvad man vælger mellem ham og J-Link til hvert fald. Okay. Sindssygt, vi får Laudrup der. Hvor er det fantastisk. Vi har... Dokal? Hvordan siger du det der? Det ved jeg ikke. Hvad jeg i hvert fald ved, det er, han er fra Tjekkiet, så vi vælger ham. Ja, næste spiller. Vi har Chiellini og Bona. Vi har Adama Traoré. Jesus Christ, det kort. Vi har en senior også. Hvad er bedst her måske? Er det ikke at gå med Adama? Det er næsten Adama. Fordi vi mangler lidt en angriber, fordi Chiellini... Jeg kan ikke se, hvordan han skulle passe ind. Så vi tager ind og med Adama Traoré. Holy shit. Mine damer og herrer. Det er vanvittigt kort, det der. Det gør man så at prøve. Og så har vi altså to spillere tilbage, vi skal vælge nu. Vi har N'Golo Kanté, som røg ud sidst. For fuck's sake. Vi har Mounir, og vi har Reguilón, vi kan vælge mellem. Jeg tror, vi går med Reguilón. Jeg ved ikke, hvor meget vi går ned i kemi på grund af det. Ikke så meget, faktisk. Og så har vi altså en spiller tilbage, som er...
Well, der er lidt mere frit valg her. Vi har tre fransk, eller tre, hvorfor vil jeg insistere på at kalde Spanien fra Frankrig? Vi har tre spanske spillere, og en Ferran Torres vil ikke være dum jo. Jeg tror, vi går med Grimaldo anyways. Og så har vi altså holdet her. Lad os lige se, om vi kan få en træner på, som er fra et af de lande. Det kunne også være fantastisk. Vi går med Chris Wilder, fordi den mand, han er bare en legende, okay? Så det er altså holdet her, mine damer og herrer. Vi fik i alt, nu har jeg selvfølgelig ikke ledet om på det nu, men 176, hvilket er ret gisen. Så jeg fortryder rigtig meget, at jeg ikke tog Courtois endnu. Det vil jeg rigtig gerne, indrømme, men jeg var bange for, at jeg ville kalde en fraud i kommentarerne, fordi jeg ikke valgte Kasper Schmeichel, så selvfølgelig tager vi ham. Men okay, det jeg tænker at gøre, det er, at jeg kigger lidt hurtigt på holdet her, se hvad vi kan gøre ved det, og så vender jeg tilbage til jer, når det er done. Boys, jeg siger ikke, at jeg basically lige fik et 189 draft, men det gjorde jeg, hvilket er fuldstændig vanvittigt at tænke på. På en draft challenge, som I kan se, så har jeg altså fået op på 100 kæmpe. Jeg har skiftet lidt rundt, og selvfølgelig, altså, der er nogle spillere, der er lidt sådan, altså, du har Region her, okay, fair nok, men ellers ser det jo rimelig decent ud. Jeg har lige fået Lampard her i midten, så han længere til Vardy, giver fuld kemi. Det jeg tænker at gøre, det er, vi hopper ind i en kamp. Når jeg er inde i kampen, så skifter jeg skifter i hvert fald Adama Traoré ind i stedet for Jamie Vardy. Og så tænker jeg, at jeg skifter Goldson ind på centerbakken. Og så lige bytter rundt på Mandi og Region. Så ja, det er det, vi gør. Lad os hoppe ind i en kamp, og lad os se, hvordan det går. Fordi det er en rimelig offensiv midtbane. Det er faktisk en rigtig, rigtig offensiv midtbane. Så det skal nok blive sjovt. Vi har vores modstandershold, som vi kan se her engang. Så rimelig decent ud. Han mangler dog rimelig meget kæm. Han har også en shit forsvarsspiller. Jeg kunne dog godt forestille mig, at han skiftede en ny ind en dag i stedet for. Men ellers ser det fint ud. Meget jævnbyrdigt. Så ja, min første FIFA-kamp i... Jeg vil næsten gå så langt, som at sige min første FIFA-kamp i år. Hvor det vildt, det der. Jeg snakker aldrig til dig igen, Ramos. Oh god. Jeg snakker aldrig nogensinde til dig igen, Ramos. Oh fuck. Oh shit. Du, nej, Ramos. Ramos. Ramos! Han prøver at dræbe mig. Han prøver simpelthen at slå mig ihjel med det der. Hvad laver manden? Hvor det lækkert spillet det der. Adama Traoré. Tag det kort. Hvorfor? Jeg trykker skyd på sådan 100 år siden. Og manden er bare sådan. Ja, lad os tage træk helt ind tæt på målmanden. Jesus Adama. Det er Lampard. Den er den skal prøves. Come on Lampard. Det var så lidt shit. Nej, not on my watch, son. Okay. Og så er det Adama. Du er stukket, Adama. Please, hvis der var én gang i dit liv, du skulle have slutprodukt. Så er det... Jeg ved ikke, om I så det skud først. Altså, jeg er lagkraftig, skal det lige siges. Men han egentlig venstrefodet Adama, for så giver det måske mening, hvorfor... Vi tager det! Okay. Og vi sender ham. Og vi sender ham. Clint. Jeg kalder ham Clint. Han hedder Clint fra nu af. Ramos. Oh god, det er godt lavet det der. Åh, Schmeichel, du er vanvittig. Du er sindssygt. Nej, okay. Lad os måske lige vente med at juble indtil. Jeg har set ham dernede, men alligevel får han igennem. Og det er godt lavet. Schmeichel, oh my days, Schmeichel, du er en... Jeg er lige ved at synge det. Vi venter til efterkampen. Okay, fuck, vi skal op på ham. Ja tak, Ramos. Ned med ham, let's go. Det er sådan, det er den Ramos, jeg husker. Let's go. Det er ikke så godt det her. Det Kasper. Kasper. I'm gonna do it. Fise, kuse, Schmeichel en mur. Schmeichel en mur. Og jeg bliver demonetized, fordi jeg sangede fise, kuse. Okay. Det var det værd. Hvor det godt spillet. Og hvem har vi der? Vi har Adama ind foran. Det... Jeg sagde Adama, men... Ja, okay. Laudrup og Adama ligner også virkelig meget hinanden, nu jeg tænker over det. Ja, det gør det. Det er godt lavet. Shit. Det er godt lavet. Ramos, du er så vild. Du er så vild, Ramos. Jeg har aldrig sagt noget dårligt om dig før. Goddammit. Okay, Adama. Okay, Adama. Ref. Der var den. Let's go. Ud med ham. Jeg gider ikke se det der. Alfonso Davis, get the fuck out of here. Han fik rødt. Let's go. Okay, vi ses. Farvel og tak, Ramos. Du kom. Nah, you wish.
Juris Ramos. Der kan ikke være nogen andre end Michael Laudrup, mine damer og herrer. Jeg ved ikke, hvordan man sparker straffe i år, men vi prøver alligevel. Sætter nu til venstre side, og det ligner, han skulle til at kaste sig derud. Jeg ved ikke, hvad han fanden han lavede. Han gik legit derud, og så kaster han sig til den modsatte side. Men vi tager det, Michael Laudrup. Let's go, my G. Hvor er det vigtigt. Okay, hallo? Nej. Hallo? Der er straffe der ikke. Åh, der var ikke straffe! No way, der ikke var straffe! Åh, han scorer. Åh, han... Schmeichel, oh my days. Men må jeg lige spørge, hvordan kunne han bare løbe? Altså, er kickoff stadigvæk en ting? Han gik igennem mit forsvar, jeg kunne ikke gøre noget. Jeg kunne legit ikke gøre noget. Var det sygt? Okay, nå, det er ligegyldigt, fordi Schmeichel åbenbart sådan lige pludselig blevet til den bedste keeper i spillet. Øj, hvor det sygt, det der. Og så laver vi den der. Vi ser! Okay, det havde været sygt, hvis det virkede dog. Vi får et frispark. Åh, hvor er det godt lavet. Hvor er det godt lavet? Det er Michael. Jeg ved ikke, hvad jeg laver, men vi er igennem Michael. Nej. Det var ikke rigtigt der, men vi fik den igen alligevel. Og så har vi... Og så er det Michael! Laudrup, mine damer og herrer, let's fucking go, man! Jeg snakker om Michael. What in bold? Ayo, er det mig, der har en mand ud, eller er det ham? Jesus! Ej, det er godt spillet. Shit. Det var et godt mål. Okay, nej. Hvor er det heldigt, det der. Men seriøst, hvordan får han også bolden med? Jeg ved ikke engang, min spiller laver der. Okay, det der, det er vanvittigt. Åh, kom igen. Okay. Adama. Og han ser Michael. Han skal have hattricket. Mik! Hvis min modstander kunne have scoret lige om lidt, så er jeg en kæmpe clown. Det er Clark Kent, det her. Jeg tror, det er derfor, jeg prøver at kalde ham Clint før, fordi det var det, jeg ville sige. Og vi har Michael! Han får sit well-deserved hattrick in the end. Hvor er det der så smukt at se på? Prøv lige at se. Jeg troede lige, at damen skulle tage at være selv, vi skal prøve at lave Nani og tage bolden i en offside-position. Det gjorde han altså ikke. Det er Michael Laudrup. Det er fænomenalt, det der. Og vi vinder altså 4-2. En enkelt basser af Traoré og 3 af Laudrup. Og vi har altså også lige hurtigt her 2 assist fra Kent, et af De Bruyne. Det er jo smukt. Well, med andre ord, vi blev pretty much carried af vores 2 danske spillere. Sådan faktisk uden pis. Altså, Laudrup lavede hattrick, og Schmeichel, han tog alt, der kom. Altså, virkelig nogle gange, jeg tænkte, okay, det er faktisk bare skræmmende, at han tog den der. Det er jo bare fedt. Så ja, min overordnede konklusion, der er altså, Danmark er det bedste hold i verden, og det er også derfor, vi vinder EM. Det er faktisk bare det, den her video prøver at fortælle. Men ja, det var altså den her video her. I kan se holdet her en sidste gang. Altså, fuldstændig vanvittigt hold i forhold til den draft challenge, 199 rated, og også bare bænken er, altså, har altså også bare nogle decent spillere på. Og jeg endelig spørger, jeg spiller altid, det har jeg altid gjort, spiller altså kun én kamp med draften, for ellers bliver videoen 40 minutter lang, fordi jeg kan godt lide at lave noget mere ud af selve at bygge draften, og det der med, at man rent faktisk spiller kampen, i stedet for, at det bliver sådan noget hurtigt igennem det hele. Jeg håber, I nød det i hvert fald. Det, jeg skal lige sige, det kan godt være, at jeg synes, FIFA er et lortespil, og jeg ikke har rørt det i lang tid, men jeg synes, det her er en af de sjoveste videoer, jeg nogensinde har optaget. Det var fantastisk, så jeg håber, I har haft det på samme måde derude ude af os i hvert fald. Jeg har virkelig, virkelig forsøgt at gøre noget ud af det her i hvert fald, så det håber jeg også, at I selv har fået det bedste ud af. Men jeg andet altså ikke at sige end tusind mange gange tak, fordi er det som alle sammen. Hvis I nød den her video, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe, så vi ser mere. Og vi ses.